Halløj, hej. Så lige og øver mig her. Kom indenfor. Jamen, jeg hedder Kjartan Angrim og er 37 år gammel. Gift, 2 børn, rytmegitarrist og sangskriver i Folkeklubben. Et band, et orkester, der spiller, hvad skal vi sige, folk, pop, rock med danske tekster. Jeg blev kandidat i dansk og filosofi på Roskilde Universitet i, jeg tror det er 2009-10 stykker eller sådan noget. Det har vi her. Det er savnomspundende. Det er eftertragtede, speciale, integrerede speciale, filosofiske og litterære interferencer om en vitalistisk Nietzsche og nietzscheanske perspektiver i Johannes V. Jensens Fusiyama og det røde træ. Jesus Kristus. Tænk sig at skrive noget så virkelighedsfjern. Jeg kan godt forstå, at der er mange arbejdsløse akademikere, når man skriver sådan noget sludder her. Ikke? Med mindre man så formår også at tage det videre. Ikke? Men altså, jeg valgte filosofi og dansk, fordi jeg troede, det var nemt. For det interesserede mig umiddelbart, og så tænkte jeg, at det er sikkert meget uforpligtende og nemt. Og så dansk, det kom jeg egentlig ret nemt omkring, vil jeg sige. Men filosofi, som jeg troede var lige så nemt, var frygtelig svært. Altså, men det, som jeg så fandt ud af, det var, at der var en belønning i den anden ende. Ikke? Altså, som var den første store kranieudvidelse, som jeg egentlig synes, man fik ud af at lære filosofihistorien fra Sokrates og så op til, ja, til Nietzsche, tror jeg egentlig, vi stoppede ved. Altså, det var en vild ting, ikke? Som har gjort utrolig meget på de her filosofer. Ej, det er en bluegrøn, der ringer. Jeg synes, den er så helt enormt vigtig. Altså, fordi loopet kan være lukket, og så er man bare, så er det bare skive. Og jeg vil sige, jeg filosoferede ikke specielt meget, da jeg læste filosofi. Det gør, at man bliver ikke filosof af at læse filosofi. Altså, eller snakke om filosofi på den måde. Men det er jo det er noget, man skal praktisere, ikke? Man bliver ikke alkoholiker af at snakke om øl. Man må ud og drikke. Så det er jo noget, der er kommet bagefter, ikke, synes jeg. Altså, at man bruger det ordentligt. Og det, ja, det synes jeg, da jeg bruger. Altså, det, noget af det, jeg, som også er med i en sang i øvrigt, som jeg har taget mest med, det er fra Nietzsche. Altså, det her med at tvivle på, eller i hvert fald at vurdere værdien af værdierne. Hvis ikke man gør det, så bliver man en dårlig sangskriver, man bliver en dårlig borger, en dårlig kæreste, en dårlig far, en dårlig ven. Hvis ikke man hele tiden genvurderer og omvurderer, om det, man gør, er rigtigt. Det bedste råd, jeg kan sige, det er, at man skal forbinde sig til tingene. Det er det, der løser, han skriver. Ikke? Bare prøve at finde vej ind. De fleste, alle vil gerne udtrykke et eller andet. Om man så er tegner, eller arkitekt, eller digter, eller man har hele tiden et eller andet udfoldelsespotentiale. Og så prøve at få det sat i spil med at bruge filosofien i forhold til det. Altså at den får et objekt, som den kan bruges på. Det synes jeg er enormt frisættende og meningsfuldt, faktisk. Altså, man skal ikke tro, at man kan være som træet, der ligesom er helt en gang for alle grounded og rodfæstet i nogle eviggyldige, stabile værdier. Man skal være som græsset og ukrudtet, der hele tiden vokser horisontalt og knopskyder, ikke?